Carsten har i 10 år været en central figur i Kolding Volleyballklub, både som træner og formand. Han har arbejdet utrætteligt for at få ungdomsafdelingen til at blomstre fra ingenting til nu at udgøre halvdelen af klubbens medlemmer, mens medlemstallet er steget fra 70 til mere end 300. Carsten står bag initiativer som Ung i Volley, har sikret sponsorer og skabt et inkluderende miljø for både børn og voksne. Lisbeth har været frivillig i 7 år og er drivkraften bag Kolding Børnehøjskole. Hun skaber et stærkt og inkluderende fællesskab for børn fra alle sociale lag og for frivillige i alle aldre. Lisbeth rekrutterer og oplærer nye frivillige og sikrer, at børn uden økonomiske midler også kan deltage. Hendes evne til at kombinere kreativitet og omsorg sikrer, at børnene møder glæde, læring og fællesskab. Mariana har i 28 år arbejdet som træner, instruktør og leder i karate og komodo. Hun har skabt et træningsmiljø, hvor børn, unge og voksne udvikler sig både fysisk og mentalt, mens de lærer disciplin og respekt for sporten, trænere og hinanden. Hun kombinerer faglig styrke med varme og nærvær, sætter ambitiøse mål og viser en smittende tro på, at alle kan lykkes. Vinderen af årets leder og 10.000 kroner er Lisbeth Diemer. Jeg må gerne tage ind til et billede. Kom gerne med. Giv min hånd. Lisbeth. Jeg kan se, at har du en tale med? Ja, så tager jeg blomsterne, så går du over til bordet og holder en tale. Vil du have en mikrofon? Skal jeg holde den, eller vil du selv? Gør det. Hun har en tale med. Så går det, når man regner med at vinde, jo. Vil du selv? Vil du holde for mig? Nej. Altså, det tager kun et halvt minut. Først vil jeg sige tusind tak, fordi at jeg må få årets leder. Den her pris betyder utrolig meget for mig, fordi at Børnehøjskolen er noget helt særligt. Jeg tager ikke mod prisen alene, fordi Børnehøjskole er først og fremmest et fællesskab, et projekt, hvor vi står sammen. Flere har spurgt mig her på det sidste, hvad det er, der driver mig til at være en del af Børnehøjskolen. Og der er 2 ting, der driver mig. Det er det, at jeg elsker at være med til at gøre verden større for børn på Børnehøjskolen, men også det, at børn kan deltage uanset hvilken baggrund de kommer med. Det er et sted, hvor de kan være nysgerrige, åbne og modige. Og det er et sted, hvor de vokser og finder ud af, hvem de egentlig er. Samtidig er det også et sted, hvor vi inviterer unge fra uddannelsessteder ind, hvor de kan komme og prøve at være undervisere. Så til sidst vil jeg sige stort tak til K5 og KFK's bestyrelse, fordi I tror på projektet. Og tusind tak til styregruppen, jeg sidder med i, for vores samarbejde. Og også en kæmpe tak til jer derhjemme, der hører på det hele tiden. Nikolaj, Daniel og Mal. Tusind tak. Tillykke med det. Og tak til jer.